Velkommen til en ny video på Brise FC's YouTube-kanal. I dag har vi Malte med. Jeg glemmer, hvad jeg skal gøre igen. Vi har Anton med. Og Ronson er med. Er du verdensmester? Ja, tidligere verdensmester. Hvordan? Et par gange. Det gør du ikke! Det handler om i dag, det er en 7 sekunders challenge. Jeg ved ikke, om I har set nogen af de andre på kanalen. Ja. 3, 2, 1, go! Ja, følg til dig, Laura. Ja, se, der var allerede 1. Der er gået 3 sekunder. Der var 2, og der er gået 5 sekunder. Ej, det var så på 8. Den sidste tæller ikke, men 2 sekunder og 2. Ja, så tror jeg, det er godt, Laura. Det skal vi lege i dag, og jeg glæder mig helt vildt. Jeg har lavet 12 forskellige små opgaver, som er i mit flotte FC Midtjylland Kros herovre. Og så skifter I til at trække en, og så får man et point, hvis man klarer opgaven. Jeg taber til en 10-årig. Det får vi at se. Der er rigtig god præmie til vinderen, og knap så god præmie til anden plads. Men husk at like videoen, hvis I glæder jer til at se med. Ja. God kamp, drenge. Ja, lige måde. Vi har Kroset her med de 12 opgaver. Og Anton er på hjemmebane, så Malte får lov at starte. Det er rigtigt. Men vi glæder os vildt meget til at se, hvad du skal lave sjove ting i dag. Jeg lærer tunnel på en, som går med lukkede øjne. Okay. Det er en af de fede opgaver, det her. Jeg ved ikke, om I har set i tidligere afsnit, den kan I lige se her, hvor det andet kan gå galt. Du går lidt skævt, ikke? Det ser. Men du skal lave et tunnel på Anton, som går hernede. Og så på frækken. Stop! Nå, stop. Det lykkedes ikke for Malte den her gang, så 0 point til Malte. Så går vi videre til challenge nummer 2. Så blev det Antons tur. Ja. Første opgave. Se, hvad det bliver til. Stop. Du skal potte 2 gange fra 2 meters afstand på vores mobile fodboldgolfhul her. Stop! Yes, go! Kom nu! Det var desværre kun en rigtig. Bestillingen er stadig 0-0. Og Malte er glad. Vi er klar til opgave challenge nummer 3. Vi har Christian Bakbak Kroset her. Og Malte, værsgo, du er fra Viborg. Du er ikke så meget fan af de her. Jeg får det dårligt at have den der nu. Ram overlæggeren på straffe. På straffe. Det kan jeg. Det er jo simpelt. Den tager bare lige med Rabone. 1, 2, 3, nu! Ej! Nej! Nå, så er stillingen stadigvæk 0-0. Det er nogle svære opgaver, vi har fået i dag. Så vi er klar til næste challenge nummer 4. Antons nummer 2. Ja. Du kommer her. Vi skal snart til at have nogle point. Det begynder at blive pinligt, det her drenge. Save 2 gange med foden i tech-ball. Han skal altså save 2 gange her på den rigtige side på 7 sekunder. Ja. 3, 2, 1, nu! Nu er 1. Nu er 2. Ja, tak. På 5 sekunder. Perfekt. 1 point til Anton. Han fører 1-0 i duellet. Ja. Det taler vi ikke om. Og Malte snakker om, at han er lidt småskældet i dag. Ingen kommentar. Vi går ned og tager duel nummer 5 i halen. På hesten igen. Stille og roligt. Som vi siger herovre i Jylland. Stille og roligt. Stille og roligt. Ingen grund til panik. Lav 3 jorden rundt. Det er da sagt. På 7 sekunder. Nej. Er vi i gang? Vi starter nu. Hvad? Der er et smukt point. Smukt point til Malte. Flot, der er udlignet til 1-1. Har du vild? Det tror jeg ikke, jeg kunne. Du har en opgave til gode. Ja. Hole in one fra 3 meter. Du skal ramme én gang på vores fodboldgolfhold herovre. Fra 3 meters afstand. Stip. Vi har lige opgraderet til, at det er 5 meter i stedet for 3 meter. 3 meter, det var for nemt for sådan en som Anton. Så jeg tæller ned. Ja. 3, 2, 1, nu! Ej, hvor er du uheldig! Stop! Han har jo faktisk en, der er perfekt. Og så vælger han at sparke den ud igen. Det er ikke heldigt. Ej, det er det ikke. Nå, men stillingen er 1-1 efter de første
tre discipliner. Nu er der halvleg, så tager vi lige en slurk vand, og så kører vi anden halvleg. Nå, drenge, der er halvleg i kampen. Ja. Der står 1-1 efter de første 6 discipliner. I kan gå ind på Brisa-akademiet og lære nogle fede tricks. Og køb os med, så støtter I holdet og projektet. Ja, det er også i drikkedunken. Og drikkedunken. Anden halvleg. Stilling 1-1. Malte starter. Kommer foran 2-1 med den her. Kom det. Fantastiske. Score 2 hostet uden for feltet. Bare. Ja, du må kaste den op til dig selv, og så hostet. Ja, det kan jeg ikke bare sige. På 7 sekunder. 3, 2, 1, nu. Den er der. Malte, han bringer sig foran 2-1 her i starten af anden halvleg. Ja. Så er der pres på dig, Anton. Ja. Håber, der er nogle gode nogen tilbage. Ja. Ikke flere fodboldgolf. Nej. Ramme begge stolper fra feltet. Ej, det er svært. På 7 sekunder skal du nå at ramme begge stolper fra kanten af feltet. Og jeg kan ikke ramme overliggeren. Ja, den er ikke nem. Den er ikke nem. Begge stolper, jeg tror, jeg kan ramme en af dem. 3, 2, 1, nu. Du er tilfreds med din indsats her? Nej. Du er bagud 2-1. Malte har altså chancen for at komme foran 3-1 nu. Der er 4 opgaver tilbage. Ja, det er vinderen. Du er så optimistisk. Det er dejligt. Skår med hælen fra midten. Kan jeg nemt. Nem. Den er nem. Du skal score med hælen fra midten. 3, 2, 1, nu. Den er god. Og første var okay forsøg. Det andet, det var skrald. Du giver altså Anton alle muligheder for at komme tilbage i kampen nu. Disciplin nummer 10. Ja. 3 sædler tilbage. Det er med at tage en af de gode. Ja. Triplion grundstolpe. Målspark i basketkurven. Hvorfra? Det bestemmer selv. Du må gerne stå lige nede under basketballkurven, så skal du lave målspark op i basketballkurven. Okay. På 7 sekunder. Ja. Du har 7 sekunder til at få lavet et mål på målspark. Ja. 3, 2, 1, nu. Stop. Okay. Nå, Anton, du er presset. Du kom godt fra start. Du kom 1-0, foran 1-0 lige i starten. Men nu er du også bagud 2-1 inden allersidste runde. Ja. Allersidste runde tæller altid dobbelt. Så du har i princippet stadig muligheden. Men hvis du vinder din opgave nu, så er det slut, Anton. Ja. Det er lige godt træls. Og med din optimisme, Malte. Skår 2 fra midten. Skår 2 mål fra midten. Jeg har lige taget med hælen. Nu kan jeg godt. Hvordan var det gik med hælen? Knap så godt. Nu kan jeg se målet. Og du kan se målet. 3, 2, 1, nu! Stop! Tag den med rapporten. Malte, han laver en dobbelt scoring. Selvfølgelig. Kommer foran 4-1. Hvad siger du? Har Anton den sidste chance, eller hvad? Hvis han løser den sidste disciplin, eller? Ja. Han er jo også lidt yngre. Så, så får han nu at gjort så. Ja. Så skal vi ud i en afgørende til sidst. Okay. Hvis du er lykkes for dig at klare den her disciplin. Undgå at blive ramt som modmand. Ej, det er fair. Det er fair. Ligesom i en tidligere video, så hvor Brise fik lov at spille med, så får jeg også lov at spille med nu. Nej! Hvor mig og Malte må begge to skyde efter dig. Du står inde i målet. Nej. Vi har 7 sekunder til at ramme dig. Du klarer det, Anton? Ja. Du må ikke løbe ud af målet. Men altså, vi har 7 sekunder til at ramme Anton. Men jeg tæller ned. 3, 2, 1, nu! Han er ramt! Vi har fundet en vinder. Og selvfølgelig er der en præmie. Jeg finder præmien. Først så starter vi lige med præmien til anden pladsen. En guldbar. Tak. En af de helt store. Tak. Og så en præmie til Malte. Tak. For en fortjent sejr. Vidste jeg det som godt. Tusind tak, fordi I har set med.
Husk at give videoen en like, hvis I synes, at det har været sjovt. Jeg har ikke hjerne til snøret. Ronson hjælper lige Malte med at få åbnet de her med det samme, så vi kan, så vi kan komme. Der står åben her. Det er faktisk ikke så nemt. Jeg kunne have åbnet min budbar. Altså, vi spiller fodbold normalt. Vi laver ikke så tekniske ting som det her. Sådan. Wait. Så er der åben. Okay, det er en fin indpakning. Værsgo. Vinder Peter Arden. Vinder Peter Arden, og der er også en til coach Ronson. Anton, har du nok i din guldbar? Men tak for i dag. Tak til Peter Arden.